Godmorgen og velkommen til kunder, indbetalinger og rykker kursus. Dejligt at se, at de fleste er kommet på. De sidste kommer nok på her inden for kort tid. Igen velkommen til. Inden vi lige går i gang, vil jeg gerne sikre mig, at alle kan høre mig. Jeg får allerede thumbs up. Fedt, dejligt. Hvis der er nogen, der ikke kan høre mig, så tjek eventuelt, at højtaler, headset, alt hvad end der er tændt. Og hvis der så fortsat ikke er lyd igennem, så prøv at lukke programmet, som der står på siden her. Jeg får lige en besked fra Svend her, at alt virker perfekt. Det virker, som om I kan høre mig. Hvis der er nogen, der stadig ikke kan høre mig, så skriv endelig i kommentarfeltet, så finder vi en løsning derfra. Fedt. Jamen lad os komme stille og roligt i gang. Først vil jeg egentlig gerne lige starte med at fortælle lidt om, meget kort, hvem jeg er. Jeg hedder Sille og har været i Economic i 2 år og 2 måneder, hvis jeg skal være helt præcis. Jeg sidder til daglig i supporten og supporterer vores kære kunder via chatten og telefonen. Så holder jeg nogle kurser og noget undervisning internt. Er super glad for at være her og glæder mig rigtig meget til at lære fra mig i dag. Det vi egentlig skal kigge på i forhold til kurset, det er kundekartotek og kontoudtog. Vi skal kigge lidt på, hvordan vi sætter vores kasseklæde op, når vi skal danne vores indbetalinger. Så skal vi selvfølgelig kigge på rykkerproceduren, hvordan vi sætter det op, hvad de forskellige felter betyder, hvordan vi sender rykker ud, og til sidst, hvordan vi tilbagefører rykker, gebyr og renter. Så der er jo selvfølgelig lidt på agendaen, og det er vigtigt for mig at sige, at hvis I har nogle spørgsmål undervejs, eller noget, I undrer jer over, eller lige har brug for at få genfortalt, så endelig bare skriv. Der er ingen dumme spørgsmål, og så skal jeg selvfølgelig gøre mit allerbedste for at besvare det, så godt jeg kan. Fedt. Og igen, velkommen til. Jeg hopper egentlig ind på den aftale, som jeg har oprettet. Jeg tror lige, jeg gør skærmen lidt større, så I kan se ordentligt. Hvordan ser skærmen ud for jer? Er det okay? Endelig kom med thumbs up, smiley, og så jeg ved, I er med mig om bag skærmen. Nogle gange kan man godt føle, at man snakker lidt ind i en skærm, men fedt, jeg får en masse thumbs up. Dejligt. Godt, jamen lad os stille og roligt komme i gang. I kan jo se, at jeg faktisk står ude på hjemfanen. Her. Og allerede her kan jeg egentlig danne mig et rigtig fint overblik over, hvad er det, jeg har lavet af fakturaer, hvad er det, der er ubetalt, altså hvad er det, der ikke er blevet oprettet en indbetaling til. I kan se i lavkagen, som jeg kalder det, der har jeg et totalt beløb på 135.000. Det vil altså sige, at jeg har alle de fakturer, der ligesom er ubetalt, de udgør i alt de her 135.000. Herude kan jeg se mine fakturaer. Jeg har sådan en lille blå linje ud til venstre for 6 af mine fakturaer, og det vil altså sige, at det er altså dem, der ligger som forfalden. Så jeg har den her lille blå boks, så det sammenligner jeg ligesom med den blå herude. Det vil jo så sige, at jeg har et beløb på 90.000, som faktisk er forfalden. og det er forfalden imellem 1-15 dage, som I kan se her. Så har vi en rød bjælke, det er altså det, der er forfalden efter 15 dage. Det har jeg ikke noget af, det er selvfølgelig positivt. Og så har jeg det, der ikke ligger forfalden. Der kan I også se, der er den her mørke bjælke, sorte bjælke ud til venstre for fakturaen. Så det her er egentlig sådan godt overview i forhold til, at hvis man lige hurtigt vil danne sig et overblik over, hvordan ser de egentlig ud med de her fakturer. Vi kommer selvfølgelig ind på, hvordan vi får dem fjernet herude fra hjemfanen, hvordan vi genererer vores indbetalinger, og det kommer jeg selvfølgelig tilbage til. Der, hvor jeg egentlig gerne vil hen nu, det er, jeg vil gerne danne mig lidt et yderligere overblik over mine kunder, så jeg starter med at gå op i salg, og så vil jeg egentlig gå under mine kunder her. Og så kan I se, at jeg har mine 3 kunder oprettet. Marie-Louise, Jette og Jacqueline. Ud til højre for er der den her saldo. Det er altså det, vi har til gode hos kunden.
Der står 45.000 i alt ud fra den enkelte kunde. Det er altså det, de i alt skal betale mig. Herude har vi en kolonne, der hedder forfalden. I kan se Marie-Louise, der står altså 0. De fakturer, jeg har lavet til hende, er ikke forfaldne nu. Det kunne vi også se ud på hjemfanen. Der var jo den her sorte bjælke ud til venstre fra tre af fakturerne. Så de to andre her, der har vi altså noget, der ligger forfalden. Det er alle de fakturer, vi har oprettet herude. Så det er egentlig svarer ret meget til forsiden, men egentlig bare et lidt anderledes billede. Hvis vi går ud til højre fra den individuelle kunde, så kan I se, at vi har nogle ikoner her. Og dem, vi egentlig skal kigge lidt på og til udgangspunkt i dag, det er den, der hedder posteringer på konto og åbne posteringer. Hvis jeg starter med at gå ind på posteringer på konto, så kan I se, at vi får egentlig sådan en overblik over de tre fakturer, der er blevet lavet. Hvad udgør den individuelle, og hvad udgør de sammenlagt herude? Posteringer på konto, den viser egentlig sådan kort fortalt alle de poster, der er foretaget på kunden. Så det kan også være, hvis vi har oprettet kundeindbetaling, og så vil de altså også fremgå herinde. Så det er alt det, der er lavet på kunden, der vil fremgå her. Hvis vi går ind på åbne posteringer, så får vi egentlig lidt det samme billede, som I kan se her. Sådan vil det ikke være hele vejen igennem kurset, der vil I kunne se, at der kommer til at ske nogle ændringer. Åbne posteringer, den viser altså alt det, der er åbenstående på kunden. Vi har jo ikke fået nogen indbetalinger endnu. Det vil altså sige, at alle de her fakturer fremgår stadig som åbne inde på kunden. En lille detalje, vi kan herinde, som vi ikke kan inde på posteringer på konto, det er altså, at vi kan ændre i forfaldsdatoen. Det skjuler sig rigtig godt, men hvis man holder musen hen over datoen her, så kan I se, at der kommer sådan en lille redigeringskuglepen, og hvis jeg klikker på den, så har jeg så mulighed for at ændre i forfaldsdatoen på fakturaen. Hvis jeg ændrer forfaldsdatoen her, vil det selvfølgelig også fremgå ud på hjemfanen, og her er der også selvfølgelig forskellige årsager til, at det er noget, man gør. Fedt. Det her er egentlig den ene måde, hvorpå vi kan danne os et overblik over vores kunder. Den anden måde er, at vi kan trække et kundekontokort. Den ligger faktisk herunder. Her er der nogle forskellige felter, vi kan søge på. Vi kan sige fra til dato. Det er altså obligatorisk. I kan se, at der er sådan en lille stjerne, og det vil sige, at det er altså noget, vi skal udfylde. Så er der et kundefelt og gruppe. Kunde, der vælger jeg ikke at udfylde noget, for jeg vil egentlig gerne bare danne mig et overblik over alle mine kunder. Så når jeg ikke udfylder noget her, så vil den altså tage udgangspunkt i alle de kunder, jeg har. Yes. Medtag kladeposteringer vil vi heller ikke have hak i. Det er jo, hvis der er noget, der er oprettet i kladen, så vil den tage det med. Men jeg vil egentlig kun tage udgangspunkt i alt det, der er blevet bogført på kunderne. Fedt. Jeg siger OK. Og så kan I se så fint her, der får vi altså et billede frem, hvor vi kan danne os et overblik over den individuelle kunde. Vi har Marie-Louise, og vi har Jette og Jacqueline. Vi får lidt det samme billede, som hvis vi går ind på kunden under åbne posteringer, eller posteringer på konto. Vi får et billede af den individuelle faktura, og det udgør i alt. Og hele vejen ned. Vi har altså også mulighed for herinde at vise fakturaen. Egentlig bare, hvis vi vil se, hvordan det ser ud. Jeg gør lige sådan her. Den virker ikke i pop-up, så jeg bliver nødt til lige at hoppe herind. Gør den lige mindre her, så I kan se. Og der får vi et overblik over, hvordan ser fakturen ud. Nu er den her ikke super flot. Jeg kunne godt lige have sat et fint logo ind og så videre, men det er en helt anden sag. Det er noget design og layout. Men det er egentlig bare, hvis man lige vil se fakturen, inden man gør noget herfra. Godt se skærmene, de driller lidt. Det må I lige bære over med. Fedt. Ude til højre. Heroppe, der er der også nogle ikoner. Der er altså en, der hedder e-mail kontoudtog. Det vil altså sige, at vi kan altså sende det her kontoudtog afsted til vores kunder. Det kan være, at kunden gerne vil danne sig et overblik over, hvad er det, jeg skylder. Jeg kan ikke lige huske, hvor meget det er. Jeg vil gerne lige se fakturen igen. Så har vi altså mulighed for at sende det afsted den her vej. Et kontoudtog er ikke på den måde en rykker overhovedet. Det er egentlig blot for, at de kan danne sig et overblik. Yes. Hvis vi går tilbage til søgningen, så kan I jo se, at nu har jeg ikke hak i medtag kladeposteringer. Hvis jeg nu prøver at sætte hak her og siger OK, så kan I altså se, at det her lille brevikon det forsvinder.
Og der er rigtig mange kunder, der ringer ind til os og ikke forstår, hvorfor de ikke får lov til at sende det afsted. Og det er altså, fordi de rigtig ofte har hak i medtaget klædeposteringer. Det er jo klart, når vi sætter hak i medtaget klædeposteringer, så vil den jo tage alt det fra klæden med, og vi kan ikke sende noget afsted til kunderne, som ikke er blevet bogført. Så en lille vigtig detalje, man selvfølgelig skal huske, når man gerne vil sende det afsted til sine kunder. Fedt. Det er egentlig den anden måde på, hvor vi kan danne os et overblik over vores kunder. Vi har en sidste måde, og det er, hvis vi hopper ind i rapporter og stadig går ind under kunder, da det er det, vi har fokus på, og trækker en debitor-saldoliste. Her kan I se, at vi får også nogle felter frem. Her vil jeg egentlig bare gerne udfylde per dato. Jeg skriver den 2.2.24, og så siger jeg OK. Så kan I se, at vi får lidt af det samme frem. De her 45.000 bliver ved med at fremgå, men det er jo klart, det er det, vi gerne ligesom vil kigge på. Vi har alle vores kunder, og så kan I se, at vi har nogle kolonner heroppe med nogle intervaldage. De her intervaldage viser, hvornår er det, de her fakturer forfalder. Der er en kolonne, der ikke forfalder, og så er der det, der er forfaldet mellem 0 til 15 dage. Den her er egentlig den rapport, der svarer allermest til forsiden. I kunne også se, at der stod 0-15 dage ude på forsiden. Og her har man selvfølgelig også mulighed for at lave sin egne intervaldage. Så lad os sige, at jeg gerne vil se, hvad der er forfalden inden for 2 dage. Så får jeg altså en kolonne, der hedder 0-2 dage, og det, der ligesom ligger for, som forfalden her. Jeg får også det fulde beløb over det, der er forfalden, og selvfølgelig den fulde saldo på, hvad er det i alt, jeg har til gode hos mine kunder. Vi har mulighed for faktisk at sætte hak i den, der er vis specificeret, og hvis jeg prøver det, så kan I se, at vi får en lidt mere specificeret, et mere specificeret billede af, hvordan det ser ud. Den her svarer selvfølgelig til forsiden, og hvilke kunder, der ligesom har visse beløb skyldige. Jeg skulle lige sætte min telefon på, forstyrrer ikke, så ligger den bare blemmer her ved siden af. Fedt. Ja, jamen det var egentlig, jeg hopper lige tilbage til hjem for en her, det var egentlig sådan, ja kort, ved jeg ikke, men det var egentlig i forhold til de her rapporter, vi kan trække på vores kunder, for at danne os de her overblik over, hvad er det, der er til gode, hvad er det, de skylder, hvornår forfalder det, og hvilke kunder det drejer sig om. Jeg tænker lige, vi tager en kort spørgerunde, hvis der er nogen, der har et eller andet, de lige kunne tænke sig at få formidlet lidt yderligere, eller bare har nogle spørgsmål. Jeg giver lige 30 sekunder, hvor jeg lige muter mig selv, og så kan I lige gå i tænkeboks, hvis I har et eller andet. Jeg kan ikke rigtig se, der kommer nogle spørgsmål. Nu ved jeg godt, det er lige, jeg er hurtigere tilbage end 30 sekunder, men det er heller ikke altid lige det her sted, hvor kunderne er flest spørgsmål. Det kommer forhåbentlig, og ellers bare mega fedt, at I er godt med. Og så tænker jeg bare, at vi hopper stille og roligt videre. Husk det også helt fair, hvis man lige pludselig midt i det hele kommer med spørgsmål, som svarer til det her. Det må man gerne, og så går vi bare tilbage til det. Yes. Jamen, jeg tænker, at vi hopper stille og roligt videre, og vi skal egentlig videre til vores kasseklæde. Hvis jeg hopper op i regnskab her, så kan I se, at jeg har fanen kasseklæder, og så har jeg 3 kasseklæder under her. Kasseklæder bliver brugt til at oprette vores posteringer. I det her tilfælde handler det jo om indbetalinger, og det er selvfølgelig også noget, vi opretter i kasseklæden. Vi opretter dem, og så skal de selvfølgelig bogføres, før de bliver registreret i systemet. I forhold til vores standardopsætning, så har man automatisk de her 3 kasseklæder, hvis det er noget, man vælger. Altså daglige indbetalinger og lønninger, og det har vi selvfølgelig sat op i forhold til, hvad vi synes, der giver god mening, hvis man også vil dele det op i de her forskellige kategorier. Det kunne fx være, at man oprettede alle sine finansbilag daglig, man oprettede alle sine indbetalinger i indbetalingsklæden, og alle sine leverandørfakturer eller betalinger i lønninger. Nu siger jeg bare et eller andet. Det er selvfølgelig individuelt, og der er ikke noget, der er rigtig forkert. Jeg vil rigtig gerne
gå ind i indbetalinger, fordi det er jo det, vi skal snakke om i dag. Jeg vil gerne sikre mig, at min kasseklæde bliver sat op korrekt, sådan så jeg kan gøre min arbejdsgang meget nemmere og hurtigere, mere effektiv. Så det, jeg gør nu, det er, at jeg går ind i andre muligheder i min indbetalingsklæde, og så vælger jeg det, der hedder opsætning af kasseklæde. Her kan I se, at vi får nogle beholdningskonti frem, og det er egentlig det, jeg gerne vil starte med at kigge på. Vi har en konto, der hedder 5820, som er vores bankkonto. Beholdningskonti er egentlig de konti, vi arbejder med i den her klade. Min bankkonto er jo ret relevant i den her kasseklade, fordi det er jo her, jeg ligesom skal have mine penge ind. Så den lader jeg stå. Så har vi beholdningskonto 2, som hedder kassekredit. Den tænker jeg ikke er særlig relevant, når jeg skal oprette mine kundeindbetalinger, så den sletter jeg altså og vælger mine debitorer. Mine debitorer er mine kunder. Det er jo dem, der skal krediteres, og derfor er det også en konto, jeg kommer til at bruge her. Beholdningskonto 3, der har vi en mellemregning. Den tænker jeg ikke giver mening. Det er ikke et krav, at vi bruger alle beholdningskonto, så det er altså kun de her to, jeg vil tage udgangspunkt i. Posteringer. Der kan I se, at den automatisk har sat 5820 på modkonto ved kundebetaling. Det gør den jo, fordi det er ofte det der, hvor vi skal have pengene ind. Det er også den, jeg har valgt i min beholdningskonto, så jeg tænker, at den bliver stående. Det vil altså sige, at hver gang jeg laver en kundeindbetaling, så vil den automatisk vælge 5820 som modkonto, og jeg behøver ikke selv sidde manuelt hver gang og skrive den ind. Leverandørbetaling, finansbilag, det vil vi ikke bruge i den her indbetalingsklasse. Dem lader jeg bare være tomme. Så har vi tilladte posteringstyper. Her kan I se, der kan jeg altså vælge, hvad der er tilladt at oprette i den her kasseklæde. Jeg kan sagtens vælge, at jeg kan oprette alle. Men jeg synes, det giver mening, at jeg kun kan oprette kundebetalinger, sådan så der ikke både ligger leverandørfakturer, finansbilag, manuelle kundefakturer osv. i den her klæde. Det er altså meget nemmere for mig at holde styr på, hvis jeg kun kan oprette én form for posteringstyper. Så jeg vælger kundebetaling. Automatisk tekst. Der har vi altså mulighed for, som er super smart, at sætte den her automatiske tekst ind i de felter, som fremgår, når vi opretter en kundeindbetaling. Det gør vi via nogle dynamiske felter, hvor den altså trækker data ud fra noget, der er oprettet i systemet. Lige nu står der fakturanummer. Når jeg skriver fakturanummeret på indbetalingen, så vil jeg gerne have, at den automatisk fanger kundenavnet. Hov, nu fik vi lige skrevet den der forkert. Vi vil gerne have en fanger kundenummer og herefter kundenavn. Det gør det altså meget nemmere for mig, så jeg ikke skal sidde og udfylde alle felter hver gang, det er jeg opretter. I kommer til at se, hvordan det ser ud lige om lidt, så giver det måske også bedre mening. Så har vi det, der hedder nummerserie. Det her er faktisk en af de vigtigste ting at have tungen lige i munden med. Nummerserie er egentlig noget, vi sætter op per kasseklade. Det er rigtig vigtigt, at nummerserien er væk fra de andre nummerserier, og med det mener jeg, at vi kan oprette en nummerserie i den individuelle kasseklade. Det gør altså, at vi ikke har de samme bilagsnumre i alle kladerne. Hvis vi har det, så når vi skal slå vores bogførte bilag op, så vil der ligge sindssygt mange bilag på samme bilagsnummer, og det kan altså godt skabe noget rod i overblikket og i, hvis man skal ind og tjekke nogle ting. Så her er det rigtig vigtigt, at man laver en nummerserie, der kun kan fremgå i den her klade. Nu vil jeg ikke ændre i det, der står her, men det kunne for eksempel være, at nu har jeg et nummer, der hedder 50.001, og jeg kunne sætte et maksimumnummer på for eksempel 250.000. Det vil altså sige, at når jeg går over i mine lønninger, så kunne jeg sige, at næste nummer var 255.000. Og så videre. Sådan, så man hele tiden sikrer sig, at numrene ikke overruler hinanden. Vi har en rigtig god guide på det, så hvis I sidder med det og tænker, at det synes jeg virker lidt sort det her, så kan man altid kigge på den. Jeg er godt tilfreds, og jeg siger gem. Så nu er jeg egentlig klar til at modtage mine kundeindbetalinger i banken, så jeg kan få dem ind i systemet. Vi lavede ligesom om, at der er gået de her 2 uger, og jeg har faktisk modtaget nogle betalinger fra en af mine kunder i min bank. Det vil jo sige, at bare fordi jeg har modtaget dem i banken, så vil de jo stadig fremgå som ubetalt inde i Economic.
Vi skal altså oprette dem herinde, før at de ligesom kan blive registreret korrekt. Det vil jeg gerne vise jer, hvordan man gør. Jeg starter egentlig bare med at sige ny postering. Kan I se, at jeg får en masse felter frem her, men vi har jo sat noget opsætning op, som gør det nemmere for os, når vi skal udfylde. Jeg starter egentlig med at udfylde fakturanummer. Fakturanummeret hedder 10.000. Det er altså den faktura, der er blevet betalt. Og så trykker jeg bare på den hvide blanke lageret her. Når jeg gør det, så kan I se, at jeg får alt udfyldt herinde. Nu skal jeg lige gøre sådan der. Yes. Hvorfor den ikke lige udfylder modkonto? Nu skal jeg lige prøve at se her. Du har da noget underligt noget. Den driller rigtig her. Lige 2 sekunder. Prøv lige igen her. Det er som om den lige ikke har fanget. Der var den. Okay. Det var den så ikke. Okay, prøv lige at hænge på lige 2 sekunder. Det har jeg ikke lige oplevet før. Lige et øjeblik, så prøv lige at undersøge, hvad der sker. Jeg muter lige mig selv. Nå, ved I hvad? Jeg ved faktisk ikke lige, hvad der sker. Jeg kan ikke lige fange en tekniker lige nu, så vi bliver nødt til lige at gøre det på den manuelle måde. Det er selvfølgelig rigtig op ad bakke, når det er, at det egentlig bare skal virke. Okay. Nå, I må lige bære over med det, men normalt så skal den selvfølgelig vise, modkonto her, som jo er 5820. Hvorfor den ikke gør det, det undrer mig rigtig, rigtig meget. Det er lige det eneste felt, der driller. Selvfølgelig typisk, når man skal holde i kursus. Jeg håber, I forstår, hvad jeg mener, og I må lige bære over med det. Men nu kan I se, den har udfyldt de fleste af felterne. Den finder selv ud af, hvilken faktura det er, den skal henvise til, fordi jeg skriver fakturanummer, kundenummer, og så tager den beløb. Jeg siger igen, og så kan I se, at den fremgår her. Giver det mening? I må lige sende thumbs up et eller andet, så jeg lige ved, I er med mig. Jeg ved godt, det er lidt op ad bakke, at den ikke lige tager modkonto automatisk. Ja, jeg får thumbs up. Fedt. Sorry for fejlen. Godt. Vi hopper videre. Vi har også modtaget indbetaling for de 2 andre fakturer for den her kunde, og vi laver en til indbetaling. Her skal I lægge mærke til at gøre lidt noget andet. Jeg vælger altså at undlade og skrive fakturanummer. Jeg skriver altså kundenummer. Og så skriver jeg også beløbet. Her. Modkonto, der driller den selvfølgelig der igen. Sådan der. Det jeg har gjort af forskel her, det er, at jeg har undgået at skrive fakturanummer, og det er egentlig blot for at vise jer, hvordan ser det ud i systemet, når vi ikke skriver et fakturanummer på indbetalingen. Jeg siger igen, og har de 2 liggende her. Det her er egentlig den ene måde på, hvor vi kan danne kundeindbetalinger. Den anden måde, hvorpå vi kan gøre det, det er egentlig at hoppe ud på hjemfanen. Der har vi jo de her fakturaer liggende. Marie-Louise her, som er hende, vi har modtaget vores indbetalinger på. Der er der jo blevet lavet den her faktura og den her. Og vi vil gerne lave en indbetaling på den her faktura. Så jeg klikker på den. Og så kan I se her, at vi får fakturaen frem. Og vi har altså mulighed for at sende det over til kassekladen. Datoen, det er selvfølgelig datoen for, hvornår indbetalingen er blevet betalt. Og så kan jeg sige, send til kassekladen. Får vi det her lille hak hernede, og så kan vi altså gå tilbage til vores kasseklade og se, at den fremgår herinde. Svend, du skriver lige, modkonto ligger under posteringer i opsætning. Ja, det ved jeg godt. Problemet er jo også bare, at vi har skrevet den ind her, og den burde meget gerne gemme det, og det gør den altså ikke lige nu. Det har jeg ikke lige oplevet før.
Så når man skriver det her, så skal vi selvfølgelig, så skal det selvfølgelig virke optimalt. Jeg håber, det giver mening for jer. Den fanger det bare ikke på en eller anden underlig måde. Nå, selv tak. Det må jeg lige tage med teknikerne bagefter. Det er selvfølgelig lidt op ad bakken, når man sidder i kursus, at det ikke virker. I kunne faktisk se, at det virkede, når jeg gjorde det ud for hjemfanen. Der tog den altså automatisk mod kontoren. Det beklager jeg mange gange. Nå, men det er jo selvfølgelig ikke verdens undergang. Vi kommer videre alligevel. Nu kan I se, at vi har de her tre fakturer oprettet, og er egentlig klar til at få dem bogført. Inden vi lige bogfører dem, vil jeg selvfølgelig lige vise jer ude på hjemfanen. Der fremgår de jo stadig som ubetalte. Og der er også mange kunder, der ikke forstår, hvorfor gør de det, når vi har oprettet dem inde i Economic. Og det er jo selvfølgelig, fordi vi skal bogføre det, før at det har en effekt herude. Så jeg går ind i kassekladen, og jeg markerer dem alle sammen. Og så siger jeg bogfør. Og så er de altså blevet bogført. Når de bliver bogført, så havner de nede i postering og find bilag. Og de forsvinder selvfølgelig fra kassekladen, for vi også kan danne os et overblik over, hvad er bogført og hvad er ikke bogført. Hvis jeg nu prøver at hoppe ud på hjemfanen, så kan jeg altså se, at to af fakturerne er forsvundet. Det er super dejligt, men der fremgår altså stadig én faktura. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan regne ud, hvorfor den her fremgår, men der var jo en af de her fakturer, hvor vi undlod at skrive fakturanummer. Det vil altså sige, at den ikke er sikker på, hvor den skal trække fra, og vi skal manuelt ind og udligne det her på kunden. Den måde, jeg udligner på kunden, det er ved at gå ind i salg og kunder. Nu kan I se Marie-Louise, som var hende, vi modtog betalingen fra. Hun går altså i 0 under saldo og under forfalden her. Og hvis jeg går ind under åbne posteringer, så kan I se, at den faktura, der stadig fremgår på hjemfanen, altså også fremgår herinde. Det er igen, når jeg ikke skriver fakturanummer, så skal jeg manuelt ind og udligne. Så jeg markerer de her to. Og jeg siger udligne posteringen. Fedt. Så prøver vi lige at hoppe ud på hjemfanen igen. Den har selvfølgelig ikke lige registreret det. Vi gør det lige sådan her. Udligne valgte. Perfekt. Og vi går ud på hjemfanen. Og så kan jeg så se, at den er forsvundet her udefra. Så det er selvfølgelig rigtig vigtigt, at hvis man ved, at man har oprettet sin indbetaling, og de stadig fremgår her, så går altid ind på kunden og se, hvad der ligger åben, og se, om vi kan udligne noget. Og så plejer det og burde meget gerne være noget, der selvfølgelig ikke fremgår ude på hjemfanen mere. Hvis jeg nu hopper ind på Marie-Louise igen og går ind på posteringer på konto, så kan I se, nu ser vi jo lidt mere, end hvad vi gjorde i allerførste billede, da vi gik ind på det. Vi får altså både vores kundeindbetalinger og vores fakturer til at fremgå herinde. Her kan vi også se, hvad der er udlignet. Det er jo selvfølgelig det samme, som der fremgår inde på posteringer på konto. Vi har mulighed for at fortryde udligningen, hvis der er et eller andet her, vi tænker, om der er noget, der er forkert. Der kan vi markere dem, og så kan vi sige fortryde udligning, og så vil de igen komme ind og fremgå under åbne posteringer. Jeg håber, det giver mening. Er der nogen spørgsmål? Så kom endelig med dem. Jeg muter lige mig selv i 30 sekunders tid, og så bare fyr alle de spørgsmål, I har. Og igen, så beklager jeg rigtig meget for den modkonto der. Jeg skal selvfølgelig nok lige få undersøgt det nærmere. Vi er faktisk i sindssygt god tid, men det er jo også fordi, der er ikke rigtig nogen spørgsmål. Det er dejligt, det virker til, at I er godt med. Det bekræfter selvfølgelig også mig, at jeg på en eller anden måde får formuleret det okay, så I forstår, hvad det er, der sker.
Ja, men endelig bare stille spørgsmål løbende, hvis der er noget. Så tænker jeg egentlig, at vi hopper stille og roligt videre, og vi skal egentlig videre til rykkermodulet. Det er egentlig det sidste på agendaen, men det er egentlig også det modul, som tager længst tid at gå igennem. Vi har jo selvfølgelig nogle kunder, som vi kan se ud på hjemfanen, der fortsat ikke har betalt, og i disse tilfælde, så er det jo selvfølgelig okay at sende en rykker afsted, fordi vi skal selvfølgelig have vores penge. Vi har en masse udgifter, der skal betales, så det er jo selvfølgelig rigtig vigtigt. Der er også mange kunder, der glemmer at betale, der måske ikke har fået fakturaen eller set den, så en rykker er jo ikke altid kun en negativ ting. Det er også noget, vi bare nogle gange bliver nødt til at sende afsted for os at påminde kunden om, der er altså noget, du mangler at betale. Så under salgsfanen, der har vi vores rykkermodul. Det er vigtigt for mig at pointere, at rykkermodulet det fremgår altså kun inde i Economic, når det er, at man ligger i pluspakken og op. Så det vil sige, hvis man har et abonnement, som ligger i basispakken, så vil det altså ikke fremgå. Altså rykkermodulet vil ikke fremgå inde her. Så det kunne være, nogle af jer sad og ikke kunne se rykker, så er det altså derfor. Fedt. Herinde har vi selvfølgelig mulighed for at sende rykker ud. Vi har nogle forskellige felter, som er rigtig vigtige at kende til. Hvad betyder de her felter? Vi har selvfølgelig de basale felter fra kundegruppe til kundegruppe og fra kunde til kunde. Det er jo, hvis vi gerne vil specificere vores søgning lidt, hvis vi har nogle individuelle kunder eller kundegrupper, så kan vi altså søge det her. Så har vi type, og type det er selvfølgelig ud fra, hvilken type rykker man gerne vil sende ud. Vi har kontoudtog. Kontoudtog herinde og kontoudtog her er jo egentlig nogenlunde det samme. Kontoudtog for rykkeren kontra kundekontokortet. Forskellen er egentlig, at den her under rykker tager altså kun åbenstående posteringer på kunden, hvor at kundekontokort vil tage alt det, der er blevet lavet på kunden. Så der er jo selvfølgelig den her forskel. Så har vi rykker 1, 2 og 3. Og det er selvfølgelig vigtigt for mig at sige, at man kan kun sende rykker 2 afsted, når man har sendt en rykker 1. Og man kan kun sende rykker 3, når man har sendt rykker 2 og 1. Så det er selvfølgelig også noget, der giver god mening. Men det er også bare for at sige, at man kan altså ikke bare sende rykker 3 afsted, hvis de andre ikke er blevet sendt afsted inden. Yes. Så har vi det, der hedder respitdage. Respitdage, det er egentlig nogle dage, man kan sætte på. Man kan sige nogle ekstra dage ud over forfaldsdatoen på fakturaen. Det kunne fx være, hvis jeg satte 10 respitdage på, så ville de altså have 10 dage yderligere ud over den her forfaldsdato til at betale den her faktura-rykker. Renteberegning, som vi har heroppe, der har vi to valgmuligheder. Vi har præcis og påbegyndt måned. Påbegyndt måned er egentlig, hvor den medtager forfaldsmåned plus mellemliggende måned plus slutmåned. Og præcis, det er egentlig, hvor den medtager alt fra forfaldsdatoen til dagsdato. Jeg har den på præcis. Der er ikke noget, der er rigtig forkert. Det er selvfølgelig igen individuelt, hvad man gør her. Rentesats. Det er jo selvfølgelig en rentesats, man kan sætte på. Det er rigtig vigtigt for mig at sige, at det er selvfølgelig fiktive rykkergebyr og renter, jeg kører med i dag. Så det er ikke fordi, at hvis jeg laver en rente nu, så er det, I skal gøre fremadrettet. Det er altså revisor, man skal forhøre sig med her, hvis der er noget, man er i tvivl om. Yes. Der er noget lovgivning omkring det her, som man selvfølgelig skal være opmærksom på. Og igen, der er det altid vigtigt at spørge revisor. Vi er ikke revisoruddannet, så vi kan ikke svare 100% på, hvad der er rigtigt og forkert her. Jeg tænker, vi kommer i gang. Vi skal selvfølgelig have lavet nogle rykker til vores kunder, som ikke har betalt. Og jeg starter med selvfølgelig at lave en rykker 1. Jeg vælger ikke at udfylde noget i fra til kunde, fordi det er egentlig bare alle de rykker, jeg kan sende afsted, jeg gerne vil sende afsted. Vi har en tekst her, og der kan man skrive en overskrift, og man kan lave en tekst. Overskrift kunne jeg for eksempel skrive venlig påmindelse. Det her det ser I for jer lige om lidt, men det er altså noget, der vil vise sig på rykkeren, når vi sender den afsted. Så kan jeg lave en tekst. Det kan for eksempel være ved gennemgang af vores bogholderi.
fandt vi følgende fakturaer forfaldne. Så det her er altså en tekst, vi kan skrive på. Det er vigtigt for mig at sige, nu valgte jeg jo rykker 1, det vil sige, at den her tekst kommer på rykker 1, den vil også komme på rykker 2 og på rykker 3. Hvis man vil have en individuel tekst per rykker, så skal man egentlig bare skrive tekstfeltet per rykker, og så vil det ligesom gemme fremadrettet. Fedt. Jeg vælger ikke at lave respitdage, jeg sætter ikke nogen rentesats, jeg sætter ikke rykkergebyr på endnu. Jeg vil egentlig gerne lige bevare den gode tone, og egentlig bare give dem den her påmindelse om, at det er sådan noget, de skylder. Jeg vælger til omgående betaling, og jeg siger OK. Så kan I se, at vi får et billede her af de rykker, vi kan sende afsted. Vi har Jette, og vi har Jacqueline, som vi jo også så ude på forsiden. Herude står der 0, fordi vi har ikke noget rente, vi har ikke noget ekstra rykkergebyr på, vi har ikke andet end en venlig påmindelse om, at det her skal altså betales. Herude kan vi se rykkeren. Hvis jeg trykker der, så går jeg lige ind. Sådan der. Jeg håber, I kan se den ordentligt. Så kan I se, overskriften hedder altså venlig påmindelse. Den fremgår her, og teksten vil komme til at ligge her. Jeg har også et fint lille logo og en lille pony her. Jeg har totalt hestepige, det må jeg også lige bære over med. Men det er egentlig for at vise jer, at man kan se rykkeren, inden man sender den afsted. Så når vi sender det afsted til kunden, får de selvfølgelig et overview over, hvad er den enkelte faktura på, og hvad er det sammenlagte beløb. Og når jeg er tilfreds med det, og hvis jeg er det, så er jeg egentlig bare klar til at sende de her afsted til mine kunder. Jeg vælger at markere dem her, og så siger jeg bogfør og e-mail rykker. Jeg siger bogfør og send. Jeg vælger denne her, og jeg siger bogfør og e-mail rykker, og jeg siger bogfør og send. Så er min rykker altså sendt afsted. Vi får også lige sådan en lille flueben hernede. Og nu handler det selvfølgelig om at give det, vi siger normalt, 2 uger, før man ligesom laver den her nye rykker. Jeg hopper lige tilbage til søgningen her. Så hvis nu jeg går ind på kunderne nu, det kommer jeg til at gøre lidt senere, men så vil man også kunne se, nu der er altså også blevet sendt en rykker til de her kunder. Fedt. Lad os sige, at nu er der gået de her 2 uger, og vi har stadig ikke modtaget vores betaling fra vores kunder. Så det vil altså sige, at nu skal vi altså have lavet en til rykker. Vi kan ikke lave en til rykker 1, så nu er det altså rykker 2 i typen, vi skal skrive. Den her gang vil jeg gerne sætte noget rente på, fordi at nu bliver jeg nødt til at være lidt mere hård i det, fordi jeg skal selvfølgelig have mine penge. Og rigtig ofte, når folk ser, at der kommer rykkergebyr på renter, så er det altså der, de handler. Rykkergebyr sætter jeg 100. Jeg vælger altså også at sætte nogle respitdage på, så de lige har de her 10 dage ekstra til at betale. Og kunden vælger jeg ikke. Det er selvfølgelig alle mine kunder, jeg gerne vil kunne rykke på her. Jeg siger OK, og så kan jeg altså se, at vi får ikke noget frem på skærmen. Det her er ofte et stort problem for vores kunder også, fordi de undrer sig over, hvorfor er det, jeg ikke får noget frem, når jeg godt kan lave den her rykker. Og det kan der være rigtig mange gode grunde til. Jeg tog kun en af grundene op i dag, og det er egentlig i det her tilfælde, I kan se, at vi har skrevet 10 respitdage, så det er altså også rigtig vigtigt, at vi husker at sætte datoen 10 dage frem. Så hvis jeg lige gør det, jeg tænker, det er den 13. Ja, nogenlunde, og siger OK, så kan jeg altså se, at vi får rykkeren frem her. Så altså husk respitdage. Hvis det var 5 respitdage, så det er altså datoen 5 dage frem. Ellers kan den ikke finde ud af at finde den. Det er rigtig ofte datoen, der driller, når vi sender rykker afsted. Nu kan I se, at der er sket lidt i forhold til noget rykkergebyr. Vi har på 100 kroner, så har vi noget rente plus rykkergebyr, som er de her 441. Hvis jeg lige hopper tilbage, så kan I se i teksten også, der tager den lidt den samme tekst. Hvis jeg ønsker en anden tekst på rykker 2, nu skriver jeg bare et eller andet, så I lige kan se ændringen. Så trykker jeg her og siger OK. Og så vil den altså fremadrettet gemme den her tekst på rykker 2. Og den vil stadig have gemt den tekst på rykker 1, som vi skrev under rykker 1. Så går jeg ind og viser rykker her. Ligger der. Nu kan I se, at
Den kommer selvfølgelig ikke frem, fordi at mit layout den går ud over siden. Men det er jo noget helt andet, det er i forhold til, hvordan vi sætter layout op med højde og bredde. Men der kan I se, der kommer altså den her streg, hvor der selvfølgelig skulle stå rykker 2. Mm. Fedt. Ja, beklager, at jeg lige skal gøre det her med skærmene hele tiden. Det må jeg lige bære over med. Perfekt. Jeg er egentlig klar til at sende rykkeren afsted. Og jeg siger bogført send. Og de er altså bogført og sendt afsted til kunderne. Ja. Jeg håber, det giver mening. So far, so good. Ellers så må I endelig bare spørge. Det er vildt, der ikke er nogen spørgsmål. Men det tyder selvfølgelig godt. Det er jo ikke et dårligt tegn, eller hvad man siger. Fedt. Den sidste rykker, vi skal have lavet, det er rykker 3. Vi antager selvfølgelig stadig, eller vi ved, de har stadig ikke betalt, og vi skal altså have sendt den sidste rykker afsted, inden der er noget inkassovarsel. Inkassovarsel, det er ikke noget, vi kan sende. Det er noget, man skal have fat i et andet system, der hedder Liquido. Og forhåbentlig kommer man ikke derud, men det er jo nogle gange tilfældet. Det er også bare for at sige, at vi har ikke mulighed for at sende videre til inkasso herfra. Jeg skal rykke dagene 20 dage frem. Det gør jeg her. Jeg vælger at slette respitdage. Jeg har altså stadig noget rykkergebyr på, og jeg har stadig noget rente på, og jeg siger OK. Vi får rykker 3 frem. Nu kan I se, at der er fortsat noget mere. Fyldenskørende på de her rykker nu. Det er selvfølgelig ikke fedt for kunderne, men så må man jo sagt lige ud og selvfølgelig betale til tid. Jeg sender dem afsted. Og afsted med dem. Fedt. Nu vil vi jo gerne kunne se, hvordan kan vi se de her rykker, hvordan ser det ud på kunderne, hvordan ser saldoen ud, og det kan vi selvfølgelig ved at trække et kundekontokort. Hvis jeg hopper derind, og gerne vil trække det fra Jacqueline, undskyld, så vælger jeg den individuelle kunde. Jeg vælger også datoen for, hvornår man skal lige vende sig til at skrive 24, kan jeg godt mærke. Vælger selvfølgelig datoen fra, hvornår jeg gerne vil se det til. Og jeg siger OK. Så kan I se, der begynder at ske lidt. I starten, da jeg trak et kundekontokort, så var det jo kun de her tre ting, der fremgik. Nu er der altså lidt mere oven på beløbet. Vi har noget rente, vi har noget rykkergebyr, vi har igen noget rente og noget rykkergebyr. Og nu skylder kunden mig altså i alt 45.820,68. Så altid lige hop herind, hvis I er i tvivl om noget, eller lige vil danne et overblik over, hvad er det nu, kunden skylder mig. Så kan I hop herind, og I kan selvfølgelig stadig sende det afsted til kunden. Lad os sige, at de stadig ikke betaler den her rykker 3 her. Så kan man jo altid sende så mange kontoudtog afsted, som man vil, for bare at påminde kunden, inden man vælger at sige, at nu skal det altså til overgå til en kasse. Mm? Fedt. Er der nogle spørgsmål, så holder jeg lige endnu en lille bitte pause her, hvor I lige får lov til at reflektere eller stille spørgsmål, hvis I har noget. Jeg muter lige mig selv og tager noget vand, og ja, endelig også drikke noget vand eller noget kaffe, hvis I har brug for det. Jeg er tilbage lige om lidt. Og jeg får en super sød besked fra Svend her. Rigtig god gennemgang. Det er jeg meget glad for. Jeg synes stadig, det er super øve, at det med modkontoen ikke lige virkede. Men man skal selvfølgelig ikke blive ved med at dyrke det, der ikke alligevel lige fungerer. Så ja, men det jeg beklager rigtig mange gange. Det er super ærgerligt, synes jeg. Men jeg ved, I ved, hvad jeg mener med det. Og nu var det ikke den allerstørste detalje. Men tak, Svend, for din feedback. Det er dejligt at høre, at det er en god gennemgang. Det virker også til, at I er rigtig godt med alle sammen. Der er alligevel en del på kurset, så det er super dejligt. Så får jeg lige et spørgsmål faktisk fra,
fra en anden her om, og om jeg kommer ind på, hvordan det foregår med hensyn til overdragelse til Liquido. Det gør jeg umiddelbart ikke, nej. Jeg vil gerne lige komme kort ind på det til sidst, hvis det er. Liquido er egentlig en integrationspartner, vi har, hvor man kan tage fat i dem, og så vil de ligesom ved ens rykkerprocedur ligesom overgå til dem, hvor det er dem, der står for at sende til en kasse og så videre, så man ligesom slipper lidt for at sidde og holde styr på de her fakturer hele tiden. Ja. Liquido er noget, man kan finde inde i vores marked heroppe. Og hvis man søger på Liquido, så har man altså mulighed for at gå herind og læse lidt om, hvad er det for noget, hvad kan det, hvem kan man tage kontakt til, hvis man gerne vil høre mere. Og så kan man altså tilføje det til sin aftale her, hvor man kommer direkte ind i Liquido, opretter en konto, og så vil det ligesom køre sammen med Economic. Det er en længere proces i forhold til, hvis jeg skal gå mere dybt med det, og det kan vi desværre ikke nå i dag, men det her burde faktisk være nok for jer i forhold til at finde ud af, hvad er det, hvad kan det, hvordan gør jeg osv. Så endelig ind i markedet, som fremgår heroppe. Jeg får thumbs up. Dejligt. Jeg håber, du har svar nok, Ronald. Ellers må du sige til. Jeg får thumbs up. Jeg gætter på det dig. Det er fantastisk. Dejligt. Nå, men jeg tænker, vi hopper stille og roligt videre. Og vi skal egentlig videre i forhold til, hvordan vi kan udligne de her fakturer og rykker og renter på kunden. Før, der gik vi jo ind i kassekladen i indbetalinger og oprettede en individuel indbetaling. Det kan godt tage rigtig lang tid, hvis man skal gøre det med alle rykkerne og fakturerne. Så det har vi en rigtig smart måde, hvorpå vi kan gøre det med det samme. Yes. Så, hvis jeg går ind og siger ny postering, så vælger den selvfølgelig kundeindbetaling. I det her tilfælde er det altså kære Jette her, der har fået betalt alle sine fakturaer. Det er selvfølgelig super dejligt. Hun har også fået betalt alle sine rykkergebyrer. Og i stedet for at jeg skal sidde og lave et beløb, som hedder, okay, men så var der en faktur på 11.250, så var der en på 18.000 osv., så kan jeg så gøre det i én smør. Det kan jeg gøre ved at klikke på, fakturer her. Nu får I selvfølgelig ikke det samme billede, jeg gør lige sådan her. Når jeg klikker på fakturer, så får jeg denne her frem. Så kan I se alt det, der ligger på kunden åbent, det vil altså komme frem her. Ud til højre har jeg mulighed for at klikke udlign med fuld beløb. Det gør jeg hele vejen ned. I kan se, der kommer rykker og renter, og der kommer de tre beløb for fakturerne. Og så kan jeg trykke på udlign valgte. Når jeg trykker på udlign valgte, så vil den tage alle fakturerne og udligne dem i en. Nu skriver den selvfølgelig stadig modkonto, beklager, men når jeg skriver modkontoen her, så kan I se, der kommer også det fulde beløb på de 45.820,68. Der står ikke noget fakturenummer, fordi det vil altså fremgå hernede. Jeg siger igen. Jeg vil egentlig gerne bogføre den. Jeg bogfører. Og så kan jeg så se ude på forsiden, Jette, hun fremgår ikke herude. Og det vil altså så sige, hvis vi går ind på salg og kunder, så går Jette altså også i 0. Herinde under åbne vil der altså ikke ligge noget, fordi at det er jo blevet udlignet automatisk ved, at vi gjorde det på den måde, vi gjorde det på inde i kassekladen. Det vil jo også sige, at der er flere forskellige måder at udligne på. Vi kan enten gøre det manuelt ind på kunden, eller gøre det i det, vi opretter vores indbetaling. Yes. Nu har vi jo den sidste kunde, Jacqueline her, som fortsat ikke har betalt. Vi lavede ligesom om, at hun har taget kontakt til os. Hun har sagt, at hun beklager rigtig meget, hun ikke har betalt. Der har været en masse ting, det kender vi jo alle sammen. Der kan ske mange ting i ens liv, både privat, men egentlig også arbejdsmæssigt. Der kan være alt muligt, som gør, at vi ikke altid lige snor lige og lige får betalt til tiden. Hun spørger selvfølgelig, om vi vil tilbageføre rykkergebyr og renter, hvis hun lover at betale fakturerne i dag. Og det vil vi selvfølgelig gerne gøre for hende. Da vi jo alle sammen kender det her med, at vi kan alle sammen have vores ting med i bagagen, eller hvad man siger. Så, hvis vi skal tilbageføre rykkergebyr og renter på Jacqueline,
Så skal vi altså op i salg. Vi skal under arkiv. Så kan vi få lov i type at vælge rykker, da det er det, vi gerne vil have udgangspunkt i. Vi kan vælge selve kunden, som jo er Jacqueline. Det er kun hende, vi ligesom vil have udgangspunkt i, og så kan vi sige OK. Her får vi et billede, hvor I kan se, der er rykker 2 og rykker 3. Det var de rykker, hvor der var noget rykkergebyr og rente. Dem kan vi markere, og så kan vi sige tilbagefør. Nu får I ikke det her frem på skærmen, men når jeg trykker på tilbagefør, så kommer der bare en lille boks frem, hvor der står ja, og den klikker jeg på. Så sker der et lille hop, og så kan I se, at der står de tilbageført herude. Så hvis vi lige prøver at trække kundekontokortet fra Marie-Louise igen, så kan I altså også se, at nu der er altså blevet tilbageført noget rente, rykker og gebyr, og nu går saldoen tilbage til de her 45.000. Så det er altid en god idé. Slå altid op i kundekontokort for altid at danne et overblik over, hvordan ser det ud. Jeg håber, det giver mening i forhold til det her med at tilbageføre, og hvordan vi udligner rykkergebyrene og renterne på kunderne. Der er fortsat ikke nogen spørgsmål, så det virker jo til, at I er med. Yes, godt. Det sidste faktisk, vi er jo egentlig i ret god tid, men det sidste, jeg gerne lige vil gå igennem mere, det er, at vi har en funktion, der hedder straksindbetaling. Jeg ved ikke, om nogen af jer har hørt om den, men det kan jo være, at man har 3 eller 4 kunder, som aldrig betaler til tiden. Så man ved, okay, når jeg sender en faktura til den her kunde, så skal jeg altid lave rykker. Og det er jo selvfølgelig lidt op ad bakke, hvis man hele tiden skal gøre det. Vi har en rigtig god funktion til de specifikke kunder, der ikke betaler, og det er altså det, der hedder straksindbetaling. Straksindbetaling, det er noget, vi finder op i markedet. Den ligger faktisk her, kan jeg se. Straksindbetaling, det er egentlig sådan kort fortalt, hvor vi sælger opkrævningen væk. Det er gratis at sætte op. Den pris, der vil være, det er egentlig en pris, der beregnes på den enkelte faktura. Så fordi at jeg tilføjer det til min aftale, så betyder det ikke, at jeg betaler for noget. Jeg vil først få nogle små gebyrer, når jeg vælger at bruge det på den individuelle faktura. Så lad os sige, at jeg har 3 eller 4 kunder, der aldrig betaler til tiden. Så hvis jeg har tilføjet straks en betaling, så er jeg altså mulighed for, at når jeg laver en faktura, nu laver jeg lige en her, så kommer der et lille pop-up her, hvor der står straks en betaling, og så er jeg mulighed for at slå det fra. Det vil altså sige, når jeg bogfører og sender den her faktura, så vil jeg modtage pengene med det samme fra integrationspartneren straks en betaling, og så vil sagen ligesom overgå til dem. Lidt ligesom Liquido, det her er lidt noget andet. Fordi så sikrer jeg, at I ikke skal sidde og lave rykker hver gang, I har de her kunder. Og man kan igen styre, hvornår er det, man gerne vil sætte det til. Det er ikke fordi, man bliver faktureret, bare fordi man sætter det op. Og så skriver Svend her, kan jeg lige se, der er et spørgsmål. Kan du vise, hvordan man får saldo med på kontoudtog til kunder? Har en kunde, hvor der kun vises poster? Okay, så Svend, hvis du går ind her og trækker et kundekontokort og vælger her, så får du ikke saldoen med, eller hvordan? Er det korrekt forstået? Hvis det er korrekt forstået, så må du lige lave en thumbs up eller et eller andet, så jeg lige er helt sikker på, hvad du mener. Det er, når du vælger ikonet for udtog. Jeg tror ikke, jeg er helt med. Det ikon, er det noget, der fremgår ind på den side, jeg er nu? Eller hvordan? Hvor er du henne i systemet helt præcist? Er du herinde under salg og kundekontokort, eller er det under rykker, du... Du siger, det er et af de 3, mener du? Okay. Okay, Svend. Jeg tænker lige, jeg snakker lige om færdig om straks en betaling, så tager jeg lige dit spørgsmål til sidst. Og i mellemtiden kunne det være rigtig fedt, hvis du lige fortæller mig præcis, hvor du er i systemet. Altså skriver du under salg, kunder, kundekontokort.
eller om du er under kunder, eller om du er hvorhen du er, så jeg kan hjælpe dig på allerbedst mulig måde. Jeg afslutter lige det her med, hvad hedder det, straksindbetaling. Der er egentlig ikke så meget mere at sige om straksindbetaling, det er egentlig bare til jer, som har kunne have et behov for at benytte jer af det. Det sidste, jeg vil sige til jer, der egentlig er godt med, og til jer, der også skal videre i teksten, så har vi jo vores Egopedia-guide, som fremgår herinde. Egopedia, det er i forhold til alt det info, man gerne vil have. Det kan være, at man bliver i tvivl om et eller andet, hvordan man for eksempel opretter en rykker. Så har vi mulighed for at sige opret rykker, og så kommer der altså nogle guidelines frem til, hvordan opretter vi de her rykker. Der er også videoer på de fleste af guidesene, hvor man kan se, ligesom nu sidder jeg og holder kursus for jer, hvor I følger med på skærmen, hvor vi viser på skærmen, hvordan opretter man en rykker og sender en rykker afsted. Så altid brug den her guideline. I er selvfølgelig også altid velkommen til at ringe eller skrive til os. Så vil vi altid hjælpe jer på vej. Og så håber jeg, at det har været lærerigt for jer, og I har fundet ud af det. Fedt, at I har været aktive med spørgsmål. Der er også nogen, der ikke har, men det er jo selvfølgelig også bare, fordi jeg tænker, I er med på det, jeg siger. Og det andet, sidste jeg lige vil sige, det er, at I får det her kursus tilsendt til jeres mail, så I kan faktisk gense det igen og igen. Så I har det tilgængeligt, hvis der er et eller andet, I lige har brug for lige at få genfortalt eller andet. Og så vil jeg bare til jer, nu svarer jeg lige dig, Svend, til jer, der ikke har mere på hjertet, så vil jeg ønske jer en rigtig dejlig fredag og god weekend, når I når dertil, og selvfølgelig også god arbejdslyst. Og det har været en fornøjelse at holde kursus for jer. Nå, Svend, jeg tager lige dig her, dit spørgsmål. Du er under kundekontokort. Yes, det her går jeg ud fra. Og der er et ikon med en lup yderst til højre af de tre ikoner. Næsten øverst. Okay, jeg tænker, du trækker det. Så minder du denne her. Er det korrekt? Det tænker jeg, det er. Okay, jeg kan forstå, at du ikke får saldoen frem, hvis jeg lige prøver at trække den her for jer. Skal vi lige have den frem. De der pop-up, de virker ikke lige. Jeg lukker lige alle de her ned, så prøver jeg lige at vise dig, hvordan jeg ser det, så du kan sammenligne. Nej, får det ikke frem. Godt, okay. Det, jeg kan fortælle dig, Svend, det er, hvis du ikke får saldo frem her, så er der et eller andet i dit designer layout, som ikke lige står korrekt i forhold til, hvordan man får det vist. Det kan være, der er noget, der fylder meget derinde, så den her kolonne saldo ligesom forsvinder. Det er lidt en anden sag, og noget, vi lige skal... Det tager lidt længere tid at guide dig igennem, så det, jeg vil anbefale dig, Svend, det er at skrive ind eller ringe ind. Du er meget velkommen til også at spørge efter mig på chatten. Jeg sidder på chatten i dag. Hvis du har behov for det, så kan jeg sagtens lige guide dig igennem der, hvis det er. Det har altså noget med dit layout at gøre i forhold til, hvordan det bliver vist på fakturaen. Det er ikke, fordi der er noget her i søgningen, der er forkert eller noget. Jeg håber, det giver mening. Skriv ind eller ring ind, så skal vi nok hjælpe dig med det samme. Er det svar nok, Svend, og er det okay for dig? Du siger tak, og du vender tilbage. Det lyder fedt. Vi glæder os til at snakke med dig. Yes. Jamen, så vil jeg egentlig ikke bruge mere af jeres tid. Jeg vil gerne igen lige sige tak for i dag, og det har været en fornøjelse. Og tak for tålmodigheden med den modkonto. Jeg hopper direkte videre til teknikerne og finder ud af, hvad sulen det kan være, der lige driller her. Så tusind tak, fordi I lige bærer over med det. Rigtig god weekend, og kom endelig tilbage til os, hvis I har nogle spørgsmål. Hej hej.